er sgu ikke særlig godt, det her. Jeg ved ikke, hvor jeg er. Det er noget med en skov. Jeg kan ikke se andet end skov. Og jeg har løbet i 2 timer eller sådan noget nu. Og det er skov det hele. Jeg ved ikke, hvor jeg er. Jeg løb øst for Danmark. Og det er simpelthen bare skov det hele. Og hvis I finder denne her video, så led øst for Danmark. For jeg ved ikke, hvor jeg er. Det er virkelig, virkelig langt ude på landet. Og jeg overlever nok ikke. Det kan godt være, at jeg overlever noget med at drikke min egen morgenurin. Men altså, hvis I finder den her mail, så husk mig. Fordi at det er virkelig, virkelig langt ude. Fordi Nå. Der var sådan en by og noget. Men så tror jeg egentlig bare at jeg lige smutter derind. Hej. Jo, jeg gider ikke. Nu optager jeg det. Jeg kommer op og diskuterer. Bare begynd at tage. Jeg har lige filmet om mig. Okay, du starter i det. Kom så. Go push.